Hvordan påvirker klimakrisen kunst? Og hvordan kan kunst påvirke og behjælpe os til at forstå klimakrisen? Altså, jeg tror på en eller anden måde, at det her med klimakrisen også gør, at man er mere kritisk over for altså forskellige kulturfænomener, og for eksempel også kunsten. Altså, at hvis man, at jeg tror, vi har mere for øje, når vi for eksempel tager på museum eller ser noget kunst, om det er bæredygtigt, både i forhold til altså om det er produceret bæredygtigt, men også i forhold til, hvad ved den her kunst også. At der tror jeg på en eller anden måde også, at man er mere positiv omkring kunst, der virkelig går ind og fortæller og taler ind i den her tid, vi er i, hvor bæredygtighed fylder så meget, eller klimakrisen fylder meget. Er der nogle spørgsmål, som kunsten skal stille sig selv og bearbejde og have fokus på i forhold til klimakrisen? Måske burde de bare sådan helt enkelt spørge sig selv, om de fokuserer på det rigtige. På kunsten burde spørge sig selv, hvad bør jeg fokusere på? Hvad skal den her kunst, hvad er dens formåen, eller hvad er det ligesom budskabet, hvad er formålet med den her kunst? For der tror jeg faktisk, at så tror jeg, at der vil være mere fokus på for eksempel klimaet, hvis kunsten spurgte sig selv, hvad det er, folk skal have ud af det, og hvad er det, kunsten skal kunne. For kunstnerens egen sådan, og samvittigheds skyld, burde de måske også spørge sig selv, kan jeg stadig lave den kunst, jeg synes er fed og rigtig for mig, og så være mere bæredygtig. Helt overordnet, er der noget, du undrer dig over i forhold til relationen mellem kunst og tiden, klimakrisen har defineret? Jeg kan godt undre mig over, at den ikke fylder mere. Altså fordi, at vi taler så meget om bæredygtighed eller klimakrisen i forbindelse med alle mulige andre kulturfænomener. Og det er lidt som om, at det er lidt en glemt faktor inden for kunsten. Der er meget kunst, der taler om klimakrisen, men uden måske reelt at gøre noget selv, eller så er det måske ikke, fordi det ikke er tydeligt nok for publikum, hvad de reelt går hen og gør, eller om det bare er fordi, at de synes, at de gør nok ved at tale om klimakrisen. Hvordan oplever du, at kunsten kan skabe en forbindelse mellem det at være ung og klimakrisen? Jeg tror, at det unge har rigtig meget brug for, det er håb, og også et positivt håb, og der er det netop der, kunsten ligesom kan noget, fordi at det netop det tunge på skrift informationer, det kan nemt virke meget negativt. Også en måde at udtrykke sig på, altså at komme ud med nogle af de her følelser, eller den her angst, eller noget, man kan forbinde med klimaet. Der tror jeg, at kunst er en rigtig god måde sådan at udtrykke sig på en anden måde, end kun gennem tunge statistikker og tal.